Hej og velkommen til Mi Vintage Toys. Jeg hedder Maria. Jeg vil rigtig gerne lige vise jer nogle Polly Pocket ting. Jeg plejer som regel at lave Polly Pocket videoer på engelsk, men i dag bliver den altså på dansk. Det er Stacy. Hun kom i 1994, og hun kom også i Barbie og i nogle andre modeller. Hun er ufattelig sød. Den her æske er allerede åbnet, så der er ikke noget skræmmende ved det. Hun har allerede været ude. Prøv lige at se. Hun kommer her med, nu skal vi se, om jeg kan finde det. Med hendes, hun har små dukker, små Polly Pocket dukker i hendes vest. Og hun har også en lille lomme til en dukke i hendes nederdel. Og hun har nogle små fine sko og de sødeste strømper overhovedet. Så har hun en lille, se her, en lille rygsæk. Og den her rygsæk, den er jo et Polly Pocket hus. Det er genialt. Du kan prøve at se her. Jeg tager det lige hendes her. Så det er et lidt spøjst måde, de har gjort det på, men altså, det er også fint nok. Så kan Polly være der. Så er der også plads hernede på tæppet. Og Stacy kan selvfølgelig have den på. Den er rigtig sød. Jeg tror faktisk, jeg købte denne her fra Holland. Det er ikke sådan super nemt at finde den herhjemme. Desværre, jeg ved egentlig, jeg så den faktisk heller aldrig, da jeg var barn. Men jeg ved i hvert fald, at hvis jeg havde set den, havde jeg været totalt solgt til den. Så kan den lukkes sådan her. Først dem her ind, og så er der ligesom sådan en lille velcro her foran. Hun er en rigtig fin en, og for mig så er hun et must i min Polly Pocket samling. Fordi hun er en blanding af, hvad kan man sige, det er faktisk helt min barndom blandet sammen i en dukke. Så vil jeg rigtig gerne vise jer noget af det, som jeg forbinder allermest med Polly Pocket. Det er min Polly Pocket ringsamling. Jeg synes ikke selv, jeg har utrolig mange ringe, men ikke desto mindre, så er jeg rigtig glad for dem, jeg har. Polly Pocket ringe, hvor at Polly ligesom ikke kan blive taget ud af ringen, men du kan ligesom skifte base. De er også en gang, men du kan tage den her ud, men du kan ikke tage Polly af. Den kan jeg også rigtig godt lide. Jeg synes, de er så søde. Og der har vi en anden model her. Jeg har lidt for fede fingre til de her ringe her. Der har vi også en anden model med en delfin. Kan også blive taget af. Ja, igen med de fede fingre. Og vi har her, hvor hun bliver gift. Det er ligesom ikke nemt. Den er også rigtig sød. Det er jo simpelthen i min model af verden bedre end diamanter. Så har vi også de her. Dem er jeg rigtig vild med. Jeg synes, de er så fine. Åbner man dem her, der sidder hun derinde. Jeg kan lige se, om vi lige får en til side. Og de er da fine. Dem er jeg rigtig vild med. Der er også en anden her, som kan åbnes. Prøv lige at se, hvor fin en. Den er en lille fe. Der har vi de her to. Nemt, når man har fede fingre. Det er ligesom dem, som nok flest forbinder med Polly Pocket ringe. Det er også dem, man ligesom mest ser, når man ligesom køber
Polly Pocket ringe på nettet. Endelig og tryk like, hvis I kan lide, hvad I ser. Så vil jeg selvfølgelig lave flere videoer. Og jeg har lavet et par andre Polly Pocket videoer, og hvis I har lyst til at se dem, så skal I bare trykke på linkene. Så vi ses!